Ja da. Nu det her. Det. Jeg har valgt dig, fordi jeg vil den spørge dig og love dig og ja. Ja, til dig også. Jeg har den på dig mange år. Og den er der min. Ved du? Det er med mig. Ja, jeg vil. Jeg vil gerne fortælle jer en historie om mig selv og min mand. Det var engang en lille ravfru, som hed Sissel. Hun mødte en prins, der hedder Christian Larsen, som boede i et slot i kongeriget. Jeg vil gerne have millionærliv. Jeg vil have den rigeste liv. Okay. Jeg er en storbypige, men I måske bare lige vende sig til det. Og det må godt da. Ja, jeg synes, det holder op ad den der. Da jeg flyttede på gården, så føles det meget vidunderligt og fortryllende. Nogle gange så går det op og ned. Jeg jagter også hende, men jeg æder meget mere. Jeg vil have, at vores kærlighed skal være ægte. Magi lever inde i os. Det er det her liv, jeg vil have. Det er det, jeg drømmer om. Er de færdige? Ja.